Din læge har anbefalet, at du får indsat et kateter mellem din nyre og din blære. Et såkaldt dobbelt-J-kateter. Dobbelt-J-kateteret virker som dræn og sikrer afløbet af urin fra nyren til blæren ved midlertidigt at afhjælpe enhver blokering forårsaget af en sten i urinlederen eller en hævelse indenfor eller uden for urinlederen, der giver afløbshindring. Nyrebækkenet er det område, hvor nyren forbindes med urinlederen. Urin strømmer fra nyren gennem urinlederne ind i blæren. Når du tømmer din blære, transporterer urinrøret urinen fra blæren og videre ud af kroppen. Denne video viser en blokering i urinlederen forårsaget af en sten. Urin kan ikke strømme fra nyrerne til blæren, hvilket forårsager overbelastning og under tiden smerter. Proceduren udføres normalt i fuld bedøvelse. En kikkert med et lille optisk kamera indføres gennem urinrøret til din blære. Blæren inspiceres, og indmundingen af urinleder i blæren lokaliseres. En kontrastundersøgelse kan udføres for at vurdere urinvejene og lokalisere obstruktionen. Man kan på røntgenbilleder nu tydeligt se urinlederen og obstruktionen. En såkaldt guidewire føres gennem kameraet ind i nyrerne. Dobbelt-J-kateteret indføres over denne guidewire. I begge ender af kateteret er der J-formede krøller. Dette for at holde kateteret på plads. Røntgen bruges til at kontrollere, at begge ender af kateteret er på plads i henholdsvis nyren og blæren. Dobbelt-J-kateteret kan senere fjernes eller bruges nogle gange som en midlertidig behandling, før stenen fjernes ved en anden procedure. Du bliver udskrevet fra hospitalet, når du har været i stand til at tømme blæren tilstrækkeligt, og du ikke har feber eller andre gener.